Vi har haft om rygning i de forskellige naturfag, kemi og geografi og biologi. Vores gruppe består af Ralf og Benjamin og Anne. Vores problemformulering er, hvorvidt det er nødvendigt at ændre danskernes rygevaner, som vi har fundet ud af i de 3 forskellige naturfag. Hvilken effekt har rygning på kroppen? Altså, der er de livsfarlige sygdomme som blodpropper og lungekræft og rygerlunger, som man kan få af at ryge. Derudover er der sådan nogle små problemer, man også får ved at ryge, der ikke er sådan livsfarlige. Det er gule tænder, dårlig ånde og rynket hud. Hvad er konsekvensen ved passiv rygning? Passiv rygning er næsten lige så farligt som normalt at ryge. Det kan også give blodprop og lungekræft og rygerlunger. Derudover kan man få nogle små problemer som hoste og irriterede øjne. Vi lavede et forsøg i biologi, hvor vi skulle teste hele klassen, hvor vi alle sammen sad inde i et lokale, hvorvidt vores puls og vores carbonmonoxid den steg, efter der var nogen, der havde røget, og så var nogle andre, der var passive rygere, og så se, hvor meget passive rygerne de steg i forhold til normale rygerne. Vi kan se, at Silke hun steg 19, fik 19 mere puls, efter hun havde røget, og så mig, Benjamin, den steg kun 9, efter at have røget, efter jeg var passiv ryger. Og så efter et kvarter, så begyndte pulsen at falde igen, hvor Silke den faldt næsten ned til normal igen. Og så min, jeg tror måske der kunne være en fejlkilde med at jeg ikke havde hvilet efter pulsmålingen. Og så var mit carbonmonoxid, den steg også efter vi havde røget. Overordnet så steg den alle sammen okay meget. Der var 4.000 forskellige stoffer i en cigaret, og her er nogle af de vigtigste. En alkan er et enkeltbinding molekyle, og alkaner de er upolære, og derfor kan de ikke opløses i vand. Og et eksempel på en alkan kunne være heptan, som har formen 7 carbon og 16 hydrogen. Og så er der isomerer, som har molekyleformen C6H12. Forbindelser har samme molekyleformel, men forskellige strukturer og kemiske egenskaber. For eksempel forskellige smeltepunkt, kogepunkt og massefylde. Den afhænger af temperaturen for hvilke strukturer der kommer. Og så er der alkener, som der er dobbeltbindinger. Alkener de adskiller sig ikke så markant fra alkaner, men alligevel har de forskellige kemiske egenskaber, som der gør, at alkener de har meget mere reaktionsvillige, da de har 2 dobbeltbindinger. Og så er der CO og CO2, som der er carbonmonoxid og carbondioxid. I cigarettens forbrænding dannes der både carbonmonoxid og carbondioxid. Carbonmonoxid er et meget giftigt molekyle for kroppen. Der dannes carbonmonoxid, når der ikke tilføres nok oxygen til cigaretten. Og carbonmonoxid tager plads i blodet i stedet for oxygen, og det er derfor, det er så farligt for kroppen. Det er derfor bedst, at der dannes så lidt carbonmonoxid som muligt. Det kan blandt andet gøres ved øget oxygentilførsel i gløden. Ved øget oxygentilførsel vil forbrændingen også blive mere effektiv, hvilket medfører en højere temperatur. Så det ideelle vil være, at cigaretten udslipper mest muligt carbondioxid i forhold til monoxid. Og så er der den her figur, som der viser, at jo højere temperatur, der er jo mere carbonmonoxid der er. Så det er altså bedst, at der er mindst temperatur i cigaretten, for der er mindre carbonmonoxid. Forsøget viser, at vi brænder 2 cigaretter ned i et reagensglas. Efter totalforbrændingen er der nogle stoffer, der ikke kan brændes. Der er blandt andet tjære. Derefter tog vi vand og heptan i et rent glas og forbrændingsglasset, så vi kunne se forskellen. Ved denne observation ser man, at få stoffer går i vandet, og primært går stofferne i heptanen. Så i heptanen fik grumset vand
Derefter puttede vi dibroen i glassene. Der observerer vi, at der er en additionsreaktion. Her er nogle af de mest kræftfremkaldende stoffer i en cigaret. Der er benzoapyren, som har formen C6 og H6. Og i den her er der er 3 alkener i, som der er dobbeltbindinger. Og så er der 5 alkaner i, som der er enkeltbindinger. Og det er altså en af de giftigste stoffer i forhold til at få kræft. Og så er der den anden her, som der hedder nitrosidylfalamin, som den har en alkaner, som der er dobbeltbinding, og så har den 3 alkaner, som der er enkeltbindinger. Og figuren viser, at man kan både lave den her positiv og negativ ved at tilføje eller få nogle andre stoffer ind i stedet for hydrogen, som der er H. Denne figur viser middellevealderen i de forskellige lande, og så cigaretforbrug per indbygger per år i de forskellige lande. Og hvis vi ser her på Danmark, så har vi en middellevealder på en 78 år, og vi ryger ca. 100 eller 1900 cigaretter per indbygger i Danmark. Så det var rimelig jævn middelalder i forhold til normal gennemsnit. Så kan vi tage Grækenland. De har en højere levealder end Danmark, og de ryger meget mere end danskerne de gør. Og det er jo egentlig sjovt, at de gør det, og de egentlig har en rimelig høj levealder, fordi det er også et tegn på, at det ikke kun cigaretter, der gør, at vi dør. Brasilien, den er meget lille, altså de ryger ikke særlig meget, og de har en meget lav levealder. Så der må være en anden grund til, at de dør så tidligt. Altså fordi hvis den skulle passe med, at jo mere der ryger, jo hurtigere dør, så skulle grafen egentlig gå sådan her. Der er 13.000 danskere, som dør af rygning årligt. Heraf er de 6.000 hjertekarsygdomme, og 4.000 af dem er kræftsygdomme, og lungesygdomme udgør 3.000. Derudover er der ca. 2.000 dødsfald på grund af passiv rygning. Den her figur viser, hvad flest danskere dør af årligt for mænd og kvinder. Og som man tydeligt kan se, er rygning den værste, den der dræber flest mennesker årligt i Danmark. Derudover, det er en endogen sygdom. En endogen sygdom, det er noget, du egentlig påfører dig selv. For eksempel er alkohol også en endogen sygdom, og fedme, fordi det er noget, du selv har skyld i, at du dør af. Derudover der er exogen sygdomme. Det kan være for eksempel arbejdsulykker og trafikulykker og sådan nogle ting, du ikke selv er herover. Det kan også være viruser, for eksempel Ebola, der så ikke er kommet til Danmark endnu, eller pesten, som vi engang havde. Ja, tak for jeres opmærksomhed. Det var lavet af Ralf, Anne og Benjamin. Tak for det.